Hej. Hej. Hvad hedder du? Hans Francis Nielsen. Og hvor gammel er du? Okay. Hvad kommer du i tanke om, når vi siger global opvarmning og indlandsisen? Jeg tænker på alle de dyr, som kommer til at uddø de næste par år. Og altså isen og vandstigningerne og sådan noget. Men så tænker jeg også meget på, hvad vi kunne gøre bedre. Og ligesom det hjemme og sådan noget, men ikke så meget her i Grønland, men sådan i de andre lande. Okay. Hvad de kunne gøre bedre. For alle de dyr, som kommer til at uddø de næste par år. Som kommer til at uddø de næste. Ja, så du er klar over, at indlandsisen smelter? Ja. Hvor meget ved du om global opvarmning? Jeg ved nok en del, men heller ikke så meget. Ikke så meget. Hvor får du de informationer fra? Mest fra fjernsynet, fordi det er ikke noget, vi taler om de dagligdage. Så er det ikke normalt at tale om sådan noget i hjemme? Eller? Nej, det er ikke for mig. Hvad med taler du om det med dine venner? Nej, men jeg tænker meget over det sådan nogle gange. Okay. Så jeg kan godt tænke på det, men det er ikke sådan noget, jeg går rundt og taler om. Synes du, medierne fokuserer nok på indlandsisen? Indtil videre så har jeg slet ikke set noget om indlandsisen. Jeg har set om alt muligt global opvarmning, men aldrig nogensinde om indlandsisen. Nå, okay. Hvordan påvirker det samfundet? Altså, der kommer ikke lige så meget sne om vinteren. Der er længere sommer, og der er sådan vejret, det bliver, man kan ligesom sammenligne det med Danmark nu, at det regner og sådan noget mere her. Og hvordan påvirker det dig? Altså, jeg kan jo ikke komme ud på liften. Det er lidt kedeligt og sådan noget, og vinteren er blevet kedelig, fordi der ikke kommer så meget sne. Og så sommerne, de er også rigtig varme, men også stadig uvejr og sådan noget. Gør du noget selv i forsøg på at mindske problemer, sådan for at slukke lysene tidligt? Eller? Nej, fordi at jeg ved her, der får jeg vandkraft, så jeg er lidt ligeglad med, når jeg bruger det her. Ja, men bruger du ret meget poser og smider det bare ud efter? Eller? Sådan noget jeg kører meget bil, og altså med min far. Og så, nej, det er ikke noget, jeg tænker over. Okay. Men altså, alt det affald og sådan noget, man kan godt få lidt dårlig samvittighed. Hvad kan du fortælle om indlandsisen nedsmeltning? Altså, vandet stiger 7 meter. Ikke mere. Jo, at så, når der ikke er mere, så er Grønland bare 2 øer. Tak, Hans. Selv tak, Nini.